Nybo Gaming her med endnu en video i dag, der spiller vi noget House Flipper på kanalen, og det er lidt tid siden, at vi har gjort det, så ja, nu synes jeg, det var på tide igen. Så i dag skal vi fortsætte til start med at renovere det her hus. Jeg ved ikke, hvor meget vi når, men vi skal være... flot. Det blev bare det der. Det er fint nok med mig. Det var ikke meningen, jeg skulle sælge det andet. Har vi så fået solgt alt, vi skal lige have gjort rent herinde og alt det der, så ja, lad os bare komme videre med det, vi var i gang med fra sidste det afsnit, så ja, det er cool, sådan, så vi kan få færdiggjort huset og indrettet og alt det der, sælge også lidt den radiator der. Skal vi prøve at købe noget guld? Ja, det bliver guld. Vi tager den bare lige guld her engang og for at lave den der, og hvor er det mere, vi fik sat noget, der ikke skulle være der. Jeg tror, det var her. Og så det herinde, er vi så vasket væggene, så er det faktisk herinde, og prøver vi at køre med det her badeværelse, som der nu inden er. Så ja, det har også skulle lidt nok. Altså, udover at vi lige rydder op og sådan noget der. Og måske sætter nogle nye døre i. Er der mere i det her rum, vi skal lige tage os af? Og selvfølgelig gulvet også. Sæt den der længere hen, og så luk den der igen. Jeg gider ikke lave så meget herude, det er fint nok. Man skal bare kunne komme på toilet, tænker jeg. Så er det lige meget, hvordan det ser ud. Så må det selv gøre et eller andet. Her skal vi jo bare have ikke skrald. Vasket lidt væk ned og sådan noget der. Så tror jeg, vi er færdige med huset bagefter. Skal bare lige have... Måske skal vi have købt nogle andre ting herude. Tror ikke, der er mere at gøre, udover at... Lige at sælge de der to der, og så lige se. Der var ikke beskidt. Og der var beskidt herinde, så kan vi godt lige... Så kan vi sprøjte på samtidig med. Så går det lidt rimelig hurtigt og bliver mere clean. Jeg klemmer at bruge den en gang imellem. Så lad os lige tage hele det her stykke, så vi maler det. Perfekt. Sådan. Og så skal bare... Så, vi skal lige huske at have trykket sælge, tak. Jeg ved godt, det er noget af en farve til den anden. Men... Perfekt. Så er det rum færdigt. Det gider jeg ikke gøre mere ved. Så er der her. Lad os tage... Der er badeværelset, hvor vi er færdige med. Og så er der soveværelset herinde. Bare lige sådan der. Og så skal vi ind under... Ja, hvorfor ikke? Hvad har man mere herinde? Hvor er det så henne? Der kan man bare have lidt tøj og sådan lidt. Problemet er nu, jeg kan ikke komme ud herindefra, eller hvad? Man kan så ikke komme... Rundt uden at gå op på sengen, eller... Og så er der bare stuen tilbage. Så er vi faktisk døren. Ja, hvorfor ikke? Og hvad tænker vi så? At der måske er et sofa der, og så skal vi have et... Du bliver forkælet og får et sådan okay tv. Ja, det ser ud til at være midten. What? What the fuck? Helt op til væggen, og så lad os se, herover måske, så lad os tage den der, og den skal måske, ja, det er fint til mig, jo, det vil man, den skal sidde der, tænker jeg, og prøv at lave, om vi kunne have taget de der, så lad os lige, det kan jeg ikke lide, så lad os tage den der, og den skal lige flytte, så skal den ikke være der, eller hvad, der, og skal vi have et par af dem her om morgenen. Der, ja tak. Og så sætter vi ind. Der er jo næsten ikke rigtig plads til det. Det bliver bare sådan et lille spisebord til. Havde jeg fjernet, hvor dørene her. Er det dårligt til det her lige nu? Nå, den kunne godt have været, der tænker jeg. Hvis vi bare lige sætter den rigtige sted. Og skal vi lige have gjort det her hurtigt. Så ved jeg ikke, hvad vi kan gøre der. Det kan ikke være der, det ser dumt ud. Okay, hvis vi lige går væk derfra selv. Sådan, så ved jeg, at det... Og er der de stole, jeg er kommet til? Ja, sådan der, det må blive det. Og så skal vi herop og have noget... Og vi mangler selvfølgelig også lige en håndvask ud i køkkenet. Okay, det var meget lille i forhold til. Det kan jeg ikke lide. Måske bare tage sådan en her. Og på den... Hvis vi lige... Sælger den der, og så hvor det fandt, det var den der, og... Perfekt. Vi skal have... Er det til væggen? Nej. Så har vi en der... Og der.
det var så det. Det var ikke, hvor var det, vi skulle ind under. Det kommer vi ikke til at have noget af i det her hjem. I hvert fald, det kan vi komme til senere hen. Nå ja, vi skal ind under. Hvor er det, vi har det hen? Så den her, den kan stå herovre, og deroppe har man ellers i et køkken. Måske sådan en her. Ja, og hvad var det, jeg tænkte på mere? Den kan de godt lide sådan der, ja tak. Så passer det stadig ind. Den kan stå stille, men ja, ja. Det, jeg synes bare ikke, der er så mange billeder at vælge imellem. Så der, der kan måske også være en der. Og så lad os prøve at se, at det var en meget lille poster, det der. Den var ikke så stor, jeg troede, den var større. Her så har de måske en til af dem. Og så skal vi lige have et ur, eller hvad har vi ure, vi kan tage? Det siger vi bare der. Og så tror jeg, det var det. Hvordan var det så, man gjorde? Og jeg brugte der. Her er der vi har så kun en. Ja, vi tager imod tilbuddet. Han vil gerne købe, det siger vi bare. Og så har vi fået solgt det til vores hele videoen, da. Og lavet det der hus i stand. Første video, at første hus, vi sætter i, sat i stand. Var det det forkerte hus? Jeg solgte, jeg lidt andet. Det var det her, der skulle sælges. Ups. Jeg skal det lige love for. Hvad foregår der? Spillet ikke? Ups. Ja, ja. Og så går vi. Hvad er det for et? Minus $1,000. Ja. Nu er jeg helt i tvivl om, hvad jeg har gjort forkert her. Og prøv lige at vente. Jeg købte lige. Oh my god. Jeg er flot. Jeg tror, jeg lavede en fejl. Ja, så laver vi bare det en gang, så laver vi det her hus. Men jeg har stadig ikke lært at renovere. Men jeg aner ikke, hvordan man laver de her fliser igen. Dagen er simpelthen ikke noget om. Hvis I ved det, så skriv det ned i kommentarerne til mig. Jeg var jeg duplikerede den lige flot. Solgt. I må skrive det, hvis I ved det i hvert fald. Så tror jeg, at jeg vil slutte videoen. Jeg mistede lige penge der, fordi jeg købte det her hus. Men så laver vi det i stand til næste gang. I mindre der er kommet en. Nå nej, jeg kan ikke se e-mails her. Men ja, det var alt for den her video. Så hvis I godt kunne lide den, så husk at like og subscribe og dele og slå klokken til alt det der. Så I får notifikationen hver gang, jeg lægger en ny video. Så ses i næste video. Så vi ses i næste video. Hey YouTube.